Så mit løft, eller min øvelse mod tyngdekraften, det er bænkpres, hvor der er, man bruger sin brystmuskel, det forreste af deltamusklen, og sin tricepsmuskel. Og det man gør i øvelsen, det er, at man ligger sig på bænken, og så skubber man stangen op. Og så når man har stangen herover, så er dit skulderled lukket, og dit albueled er åben. Så i øvelsen der trækker du den ned, så åbner du dit skulderled og lukker dit albueled, og så laver din brystmuskel, din forreste deltamuskel og din triceps en ekscentrisk kontraktion, og så skubber du opad igen, og så laver de samme muskler bare en koncentrisk kontraktion, og så dit skulderled det lukker sig så igen, og dit albueled det åbner sig så igen. Og så gælder det også, når man laver bænkpres, at din store brystmuskel, din triceps og din forreste deltamuskel, de virker som agonister, hvor der er din biceps og din brede rygmuskel, de virker som antagonister, når der du laver bænkpresøvelsen. Sådan her. Og så til den øvelse, hvor der er uafhængig af tyngdekraften, der har jeg en fodbold, og så spark til en bold, hvor der er, at når du skal sparke, så består det af 2 dele, hvor der er, at du ligesom fører ben bagud, og så sparker du fremad bagefter. Og når der er, at du så skal føre den bagud, så bruger du din gluteus maximus, eller din store sædemuskel, til at ligesom føre benet bagud, og så bøjer du også i bruger din hasemuskel til at bøje benet opad, og så strækker du også din ankel ved ligesom at bøje dit ankelled, og der bruger du så din flyndermuskel til at strække anklen, og hasemusklerne til at lukke knæledet, og så dit sædemuskel til at ligesom føre benet bagud, og så når du så skal sparke, så bruger du hoftelændebensmusklen til at føre benet fremad, og så samtidig der bruger du din firehovedede knæstrækker til ligesom at åbne knæet op igen, og så holder du så din ankel isometrisk ved at lave en isometrisk kontraktion i din flyndermuskel her i lægen. Og så er der så hasemusklen, den laver så din koncentrisk kontraktion, og det samme gør din sædemuskel, når der er du ført tilbage, og så er din knæstrækker og din hoftelændebensmuskel så antagonist, og hvor din hasemuskel og sædemuskel er agonister, og så når du sparker fremad, så bliver din knæstrækker så agonisten, og din hoftelændebensmuskel også agonist, når der er du så sparker fremad sådan her, og så din hasemuskel og din sædemuskel, det er så antagonister.